Vi vil gerne snakke om celledeling, hvilken kan ske igennem to former, enten kønnet eller ukønnet formering. Jeg vil gerne snakke om sidstnævnte, som er mitose, hvor der sker en eksakt replika. Det sker igennem 5 faser, før og efter interfasen. Første fase hedder profasen, hvor der sker en kopiering af kromosomerne, og cellemembranen den opløses og forsvinder. Der sker en kondensering af kromosomerne, hvilket man kan se i lysmikroskop. I anden fase, som hedder metafasen, her placeres kromosomerne i ekvatorialplanet ved hjælp af tentrådene, hvor de er på deres mest kondenserede form. I tredje fase, som er anafasen, her sættes tentrådene, eller her fratrækker tentrådene søsterkromatiderne fra hinanden, og de bevæger sig mod hver deres pol. I fjerde fase, som hedder telofasen, her dekondenseres kromosomerne, og der opstår en cellemembran ind imellem hver cellekerne. I femte fase, som hedder cytokinesefasen, her fraskilles de to nydannede cellekerner. Denne fase her, den kan opstå enten når første 4 faser er gennemløbet én gang, men også når de er gennemgået flere gange. Ved planteceller opbygges der en ny cellevæg ved ekvatorialplanet, mens ved dyreceller der indfanges og dannes en ny cellevæg. Meiosen, det er så den kønnede formering, der sker i kønscellerne. Det vil sige, at det for dyr finder sted i æggestokke og testikler, mens det for planter finder sted i kim og støvsække. Man starter med at have en modercelle, og den gennemløber 2 delingsstadier. Hvor det første delingsstadie, det starter med profasen, hvor alle de homologe kromosomer, de pares. Og her der kan der ske en overkrydsning, hvilket så skaber den genetiske variation, og hvilket gør, at der ikke dannes en eksakt replika. Dernæst kommer metafasen, hvor de parrede kromosomer de placeres i ekvatorialplanet. Og dernæst anafasen, hvor de så skilles ad ved hjælp af tentrådene og trækkes mod hver deres pol. Endelig kommer telofasen, hvor kromosomerne dekondenseres, og de 2 moderceller de deles i 2 datterceller. Dernæst går man videre til næste delingsstadie. Og den minder rigtig meget om mitosen, da det sker ved, at alle kromosomerne de først kopieres i profasen og kondenseres. Dernæst kommer der en metafase, hvor de igen placeres i ekvatorialplan. Anafase, hvor søsterkromatiderne de fraskilles. Og telofasen, hvor de dekondenseres. Og så til slut der vil der så igen være dannet en ny celle, som fra at have været 2 datterceller, som hver kun havde 23 kromosomer, der har 46 kromosomer.